Tænd og slukke kedlen inden rensning. Det er meget vigtigt, hvis kedlen er i drift, at man slukker den på displayet på on-off-knappen, holder den inde i 7 sekunder. Når tændte vi den på samme måde, vi prøver at slukke den for on, holde inde i 7 sekunder, og der vil komme til at stå off i billedet, og den brænder ud. Så venter man til den brænder ud, så vil der komme til at stå slukket i stedet for brænder ud. Derefter kan man gøre kedlen strømløs og foretage reparationer og rensning om nødvendigt. Jeg vil lige lave en kort gennemgang af, hvordan man som slutbruger af en Vølund pillekedel, hvordan man renser og vedligeholder den. Man går simpelthen ind og tjekker, når den står slukket i displayet, så afbryder man strømmen på kontakten, demonterer plastikslangen op til sneglen, lægger det til side, åbner ind til kedlen. Herinde kan I se, her har vi en askeskuffe, som skal tømmes cirka hver gang man har brændt et magasin fuld træpiller af. Så tømmer man den forreste. Inde bagved her sidder der en lille askeskuffe. I kan se den her. Den tager asken over for det automatiske røgrens over bag i kedlen, og den skal tømmes cirka 1 gang i kvartalet. Når man har gjort det, monterer man begge askeskuffer igen. Så tjekker man lige ned i brænderen her, om det er fyldt med aske, eller der er lidt belægning ned i bunden af skålen. Det skraber man lige væk, eventuelt med en spartel eller anden skarp genstand, og tilsikrer lufthullerne, de er helt fri. Når det er overstået, lukker man sin kedel. Så går man op her, og på de 2 håndskruer her, dem tager man lige og drejer af. Og så kan man åbne ned til retarderdelen, hvor rensningen sidder, og de her retarder kører op og ned. Herop tager man lige og støvsuger cirka en gang hver 3. måned, og en gang hver halv år vil vi anbefale, at I rykker retarderne helt op, og tager den medfølgende kost og kører igennem turbulatorrørene, og så tømmer asken ud i den bagerste askeskub, som tidligere vist. Når vi er færdige med det, monterer vi igen låget på kedlen, skruer de 2 på igen, så der er tæt for luft, og så er kedlen så klar til drift igen. En gang hver halve år går man ned i sit magasin og kører det så langt ned man kan med piller, og så tjekker man, om det er fyldt op med savsmuld eller andre småting, og det støvsuger man op. Der er en mulighed for at støvsuge det op her fra toppen, eller også kan man komme om bag ved magasinet, og ned i bunden her er der en lille klap, som kan demonteres ved at løsne 2 skruer på den side her. Så kan man trække klappen op, og så kan man støvsuge op i bunden af magasinet. Så får man også alt savsmuld og fine fragmenter ud den vej. Efterfølgende monterer man selvfølgelig klappen igen og sætter skruerne i. Vølund anbefaler selvfølgelig, at I får kørt et års eftersyn på jeres pillekedel af en professionel. Sørger du for god vedligeholdelse af dit pillefyr, kører du problemfrit mange år ud i fremtiden.